Elvital Antiskæl fra L'Oréal Paris. Behandler hovedbunden, skæl kommer ikke tilbage. Elvital Antiskæl fra L'Oréal foretrækkes af 7 ud af 10 personer. Hvis du i dag er ude efter en familiebil med aircondition, der er til at betale, så kan du lige så godt glemme det. Det laver Suzuki om på nu. Vi holder åben hus i weekenden, hvor vi har den rummelige familiebil Suzuki Liana i 4 forskellige udgaver med aircondition til priser fra under 172.000. Eller hvad med Gran Vitara med klimaanlæg til under 132.000 ex moms. Nå ja, så er der lige en ting til. Nu kan du låne pengene til 3,5% i rente, så faktisk kan du få sådan en Suzuki Alto her for under en tusse om måneden. Vi ses til åben hus i weekenden! I mørke er alle kontakter grå. Men vores nye designserie Fugger Hardline er det også, når lyset tændes. Laurits Knudsen, det er os, der skaber kontakterne. Never be alone. Brødrene Olsen, our new songs. I'm right beside you. We just wanna ride the rainbow. Helt nye popsange. Brødrene Olsen, our new songs. Hvis du er til god popmusik. Jeg har fået min lejlighed vurderet af estatemæglerne. Dem har jeg valgt blandt andet, fordi de justerer prisen løbende, alt efter hvordan markedet ændrer sig, indtil jeg er klar til at sælge. Det kalder de Estate Update, og det er ret smart. For det kan godt tage lidt tid at finde sit drømmehus. Det er lidt ligesom jagten på drømmefyren. Det kan også godt tage lidt tid. Estatemæglerne. Vi gør os umage, når din bolig skal sælges. Timberman Ask Hvid Matlak. E-skibsplank. Merbag skibsplank. E-massiv skibsplank. Hvidoleret Ask plankegulv. Mere end 300 varianter. Timberman Ask hvidoleret plankegulv til kun 399 per kvadratmeter. Spar 200. Læg dit trægulv selv. Eller lad os gøre det. Tæppeland også fyldt med trægulve. Fantasien dyrer rundt med din forstand. Bader op og ned, tiden flyver afsted. Action er noget, vi kan. Legoland brænder! Sluk ilden i årets nyhed, Falkbilerne. Køb et sæsonpas. Vi åbner den 19. marts. Legoland. Sådan nye Candis 11 CD-lande. 16 helt nye sange fra Danmarks populæreste danseband. Candis 11. Køb den i dag. Citroën præsenterer den nye Citroën Saphir. Citroën C4. Teknologi, der bevæger dig. Du kan også danse med på vores family-tilbud. Spar op til 32.000 på Citroën C3 og op til 24.500 på Citroën Berlingo. Kom til åbent hus hos din forhandler i weekenden. Så kom den endelig, DVD'en med de lyse nætters orkester. Lars Lilholt Band med en forrygende dobbelt live CD og DVD. I butikkerne nu. Ja. Personligt vil jeg sige, at jeg vil være rimelig træt af at være fluen på væggen. Så var det måske en idé at læse Flash, Ekstrabladets nye søndagstillæg med alt det, du ikke vidste om de kendte. Hot dansk skuespiller vokset op i sigt. Se hvem på søndag. Viva og Cebrano køkken. 14.120 kroner. Kvik. Alle har ret til et fedt køkken. Danmarks største aktiespil er nu blevet endnu større og endnu bedre. Klik ind på tv2.dk og spil med i Almindelig Brandbank og Berlingske Tidens store aktiespil, hvor hovedgevinsten er en Volvo V50 2,4 Momentum til en værdi af 443.000 kroner. Spillet er åbent nu, og det er gratis og risikofrit at deltage. Tilmeld dig nu på aktiespil.tv2.dk.
DONG giver Danmark energi til mere. Her på det seneste har jeg tænkt lidt over, har jeg lavet mine fans vente lidt for længe? Men prøv lige at se mig. Har jeg ikke været ved at vente på? Det her er ganske enkelt min største præstation til dato. Og nu vil jeg lige tale om mig. Kom heller i god tid til min gallapremiere. I skal være så velkomne. Perfekt.